Dali og Cloudboy, de sluttede med i alt 4 fejl i tiden 63,35. Og Nadia Dahl og Svendborgs Ophelia starter for Holstebros Rideklub med hold nummer 2. Og Svendborgs Ophelia er en hoppe efter Kajus. Og så lige en oplysning til rytterne. Start nummer 14, Mia Maja Lundblad, er udgået. Og det var altså start nummer 14. Yes. Så vil vi gerne starte nummer 9, Christian Tang Nielsen og Selenza på banen. Start nummer 10, Marie. Dali og Cloudboy slutter med 0 fejl i tiden 66,82. Og Nadia Dahl og Svendborgs Ophelia, de rider for Holstebro Rideklubs hold nummer 2. Så gerne start nummer 9, Christian Tang Nielsen og Selenza på banen. Start nummer 10, Marie V. Poulsen, bedes holde sig klar.